plastik, det tager 1000 år for at forsvinde. Det ødelægger dyrs liv, og vi dræber masser af vise fisk. Hey, ved du egentlig, hvor lang tid det tager for den her at forsvinde? Nej. Det tager over 1000 år. Jeg er lige glad. Det er din flaske. Send den. Okay, så. Unge dame, den her, den må du ikke smide, fordi det er plastik. Jeg kan ikke høre dig.